Ja, velkommen til dette fælles pressemøde på fredag, hvor Naalakkersuisut sammen med landslægen holder pressemøde. Til dagens pressemøde skal vi som det vigtigste gennemgå de politisk godkendte rammer for, hvordan vi kan begynde at åbne vores landegrænser yderligere. Der vil man som det vigtigste have fokus på, hvordan vi har tænkt os at begynde at åbne landegrænserne, og hvordan vi i fællesskab kan arbejde os hen imod en normal hverdag. Og det kan vi selvfølgelig også se, at i andre lande, når vi følger med i nyhederne fra andre lande, så er det internationalt sådan i de lande, som vi plejer at normalt at sammenligne os med, så er det også den udvikling og den overgang, man er i gang med i de her andre lande, hvor man går over til en hverdag, som er mere almindelig, som den var før corona. Så frem mod den 31. december 2021 vil vi for det første sige noget med det sammen med Gista og gennemgå den politisk godkendte genåbningsplan og hvad den indeholder. Og så vil vi også fortælle om ændringerne i de byer med midlertidige restriktioner. Det er Asiat, Sisimiut og Upernavik. Og så slutter vi til sidst af med spørgsmål. Vi slutter af med de tiltag, som der har været for de byer, som landslægen på nuværende tidspunkt, hvor et status er, og også status for, hvor stor vaccinationsdækning er her i landet. Og når vi så har startet ud med det, eller når vi har snakket om de her ting, så går vi videre til spørgsmål fra fremmødte journalister, som vi har for vane at gøre. Som det første, den første overgang, det bliver med hensyn til de nuværende genåbningsplaner og tiltag over for genåbningen. Tidligere har det været sådan, at man har haft til formål, at man skulle undgå, at der kom smitte til Grønland, og undgå, at der skete smittespredning i Grønland. Dette har været grundlaget frem til det vigtigste værktøj frem til, at man begyndte at vaccinere befolkningen. Der har så også været andre tiltag og bekendtgørelser, som har sat restriktioner på indrejse til landet, og har sat restriktioner for antallet af folk, der må være forsamlet. Og på den baggrund er det lykkedes at stå op imod corona i længere tid. Men hvis det skal lykkes på længere sigt, og før vi får vaccinationsdækning i Grønland, i forbindelse med genåbningsplanen på nuværende tidspunkt, så er der så har man imellem partierne opnået, har man ellers haft en plan, som før sommeren var enighed blandt partiformændene, men vi er nået til det punkt i dag, på grund af, at der pludselig har været en stor incidens af corona her i landet i mellemtiden, og som vi for det første har måttet bruge en masse kræfter på at gøre noget ved denne kritiske og hastigt opståede situation. Den nuværende genåbningsplan, som skal være gældende indtil 31. december 2021, og hvilken strategi vi har haft, vi vil have i forhold til corona.
så har de bevæggrunde, vi har kigget på, det har været, hvor mange der er syge, der er blevet smittet i Grønland på nuværende tidspunkt, og den smitteopsporing, der har været, når man har konstateret, at der har været smitte, og så også testkapaciteten. Og derudover har man i ved vurderingen også lagt vægt på vaccinationsdækningen i Grønland. Så ud fra de her bevæggrunde, vil man her i landet på nuværende tidspunkt, som det første skridt i genåbningsplanen vil være, at man fra 6. september, altså fra på mandag, vil man øge antallet af indrejsende fra Danmark til Grønland fra 1000 til 1500. Og derefter, fra 1. oktober, så vil der ikke længere være begrænsninger på antallet af indrejsende til Grønland. Så fra på mandag så overgår vi til, at der vil være 1500, der vil kunne rejse til Grønland, og så vi tager det første skridt i den her måned, og så tager vi det næste skridt, hvor vi tager skridtet fuldt ud til næste måned. Ved at gøre det på den måde, så opnår man at man vedbliver at holde med, man beholder de krav, der er i forbindelse med indrejse. Nu er det sådan, at der er krav om, at man skal være undersøgt for test på 48 timer før indrejse til landet. Den bliver så ændret, så kravet bliver til 72 timer før rejse. Derudover, hvis man skal rejse til Grønland, der vil så også være krav om, at man skal være færdigvaccineret, og det er gældende indtil 31. december 2021. Og derudover vil det også være krav om, at hvis indrejsende ikke er blevet vaccineret, så er det først på 5. dagen efter indrejse og efter test på 5. dagen, at man kan begive sig ud i samfundet ved efter negativ test. Så der vil også være krav til, at udefrakommende, altså folk, der ikke er hjemmehørende i Grønland, skal være færdigvaccineret ved indrejse, og det er gældende indtil 31. december 2021. Derudover er det også krav om, eller der vil være mulighed for, at hvis man kan bevise, at man er færdigvaccineret, så vil det være en mulighed, at man kan rejse til hvilken som helst by i Grønland. Men vi har så også lavet en skærpelse, og skærpelsen det er, at det først er 14 dage efter, at man har fået det andet vaccinestik, at man regnes som færdigvaccineret. Og den baggrund bygger på vurderinger, som man bruger i andre lande, særligt i internationale lande og andre lande, som vi normalt plejer at sammenligne os med. Kort sagt, så overgår vi fra en strategi, hvor vi prøver at holde smitten ude, til nu at have en strategi, hvor vi vil prøve at holde antallet af smittede så lavt som muligt. Indtil vaccinationsdækningen i Grønland bliver større og større, så har vi bevæggrundene for disse beslutninger. Det vil Naalakkersuisoq for Sundhed præsentere omkring. Tak til Mutti. Vi er nu ude af højsæsonen for rejsende.
Så med den gradvise genåbning vil det ikke være tale om, at der pludselig kommer mange flere indrejsende. Men denne gradvise åbning betyder, at der for eksempel kan komme en del flere til længe ventede familiesammenkomster. Og det vil også være muligt for virksomheder at hente nødvendig arbejdskraft ind. Men der er ingen tvivl om, at det vi prioriterer først er borgernes sundhed. Og sådan vil det altid være. Og selvom der de seneste måneder har været en kraftigt stigende antal smittede, så vurderes det fortsat at være under klinisk kontrol. I det forhøjede antal af smittede endnu ikke har medført til indlæggelser. Det grønlandske vaccinationsprogram mod covid-19 blev påbegyndt i slutningen af december 2020, og er løbende blevet udvidet i forhold til hvilke grupper som er tilbudt vaccination. Senest er gravide og ammende personer samt personer mellem 12 år og 17 år blevet tilbudt vaccination fra henholdsvis slutningen af juli og starten af august 2021. Og der er stadig tilbud til disse grupper. Det forventes, at alle personer over 12 år i Grønland er blevet tilbudt fuld vaccination mod covid-19 i slutningen af september. Per 30. august 2021 har 68% af hele befolkningen fået første vaccinationsstik. Det svarer til, at 79% af borgere over 12 år er påbegyndt vaccination. Vaccinationsdækningen er højst i aldersgrupperne over 50 år, mens den laveste ses i aldersgruppen 20-29 år af dem, som er tilbudt fuldt vaccinationsforløb. En forudsætning for, at vi kan åbne, er, at så mange som muligt af os bliver vaccineret. Derfor vil jeg endnu en gang opfordre til, at når man får tilbudt en vaccination, at man så tager godt imod den mulighed. Til sidst vil jeg gerne sige tak til borgerne. Tak for, at I har stillet jer til tåls. Tak fordi I har fulgt de råd. Og mange tak for, at I har påtaget jer et medansvar for at holde smitten på så lavt et niveau som muligt. Mange tak. Tak til Naalakkersuisut for sundhed. Og så, før vi giver ordet til landslægen, så vil vi oplyse om bevæggrundene for, hvilke bevæggrunde der er i forbindelse med genåbningen, og også med hensyn til de byer og bygder, hvortil der er restriktioner. Og ved godt, at det på nuværende tidspunkt handler at det åbenbart ikke er Siat og Sisimiut, hvor der er lokale begrænsninger, og hvor der er gældende bekendtgørelser. Nu inden for den korteste tid er det særligt i Upernavik og Asiat, hvor det lykkedes at inddæmme smitten, og hvor smitten er blevet kraftigt nedsat. Derfor er det også blevet besluttet, at i de pågældende byer i Upernavik og Asiat, så vil de midlertidige restriktioner, som er gældende via bekendtgørelse, de vil blive ophævet i de pågældende byer. Derfor vil det kun være i Sisimiut, at man har sådanne restriktioner og begrænsninger, i hvert fald indtil videre, da der stadig er smittetilfælde kørende i Sisimiut. Men
Der er et tæt samarbejde mellem landslægeembedet og departementet for sundhed, for at sikre, at man i de forskellige steder, de forskellige byer og bygder og lignende, for at følge med i, hvordan forholdene er, og hvordan forholdene kan skifte. Der bliver holdt tæt øje med udviklingen, og hvis det bliver nødvendigt, og hvis der sker smitte lokale steder, og hvor det ikke er ude af kontrol, så vil det stadig være en mulighed, at man kan lave begrænsninger via en ny bekendtgørelse. Det var det, som vi havde at sige til at starte med fra Naalakkersuisut med hensyn til genåbningsplanen. Det er, hvilke muligheder der er, og så også de restriktioner i Asiat og Ubernamik, som ophører fra dags dato. Og så ud over status på smitten og vaccinationsdækningen, så vil jeg give ordet til landslægen. Værsgo, landslægen. Tak for det. Og jeg vil lige bidrage med lidt faktuelle oplysninger om nogle af de forhold, som gør, at vi står i en anden situation nu, og der er baggrund for at have en anderledes strategi. Hvis vi lige kort ser tilbage på, hvad der er sket her i år. Ja, i maj og juni måned, der havde vi smittespredning her i Nuuk med et begrænset antal smittede, 19 smittede. I juli kom der pludselig 72 smittede. Vi så smitte op i Sisimiut. Og i august nåede vi op på 221 smittede. Hvad var det lige, der skete der? Ja, det var meget konkret, og det ved vi helt præcist. Lige omkring den 1. juli, der kom den nye Delta-variant til Grønland. Og det er det, der radikalt har ændret billedet. Fordi vi må erkende, at det er ikke sådan at slå udbrud med Delta-varianten ned igen. Det er et langt, sejt træk. Det gik meget nemmere, da vi havde den oprindelige engelske variant, som vi havde i maj og juni måned. Hvis vi ser helt konkret på, hvordan situationen er oppe i Sisimiut, som jo er det udbrud, som har fyldt langt mest. Ja, i uge 31, der var der 32 smittede. Ugen efter var der pludselig 46. Så startede den store indsats med smitteopsporing og testning. Så faldt det til 30. I uge 34 kom vi ned på 20 smittede, og indtil nu i denne uge har vi set 13 smittede. Det går den rigtige vej, men det er en lang vej, og det er tungt. Og spørgsmålet er, om man kan stoppe smitten med Delta-varianten. Det bliver svært. Vi har set til smitte her i Nuuk den 30. august. Det er ikke så længe siden. Der spøger stadigvæk et eller andet. Og også i Asiat, det var senest den 26. august. Og i Upernavik var det den 19. august, der sidst var smitte. Og det er nok den situation, vi fremover skal arbejde med. Det kan vi også godt. Hvor vi, når vi ser smitte, så prøver vi at komme af med den igen. Men at tanken om, at den helt forsvinder, det er et overstået kapitel. Og det, der understøtter alt det her, det er jo i høj grad vaccinationsdækningen, som Kista også har redegjort for. Der er et aspekt, der er relevant at kigge på i vores sammenhæng, og det er, at vi har en ret stor forskel mellem, hvor mange der er vaccineret første gang, og hvor mange der er vaccineret anden gang. Det er sådan så, at det er faktisk 1 ud af 5 af dem, der er blevet vaccineret første gang, de ikke er blevet vaccineret anden gang. De har ikke alle sammen haft muligheden for det endnu, men der er også rigtig mange, der blev vaccineret første gang tilbage i juni og juli måned, og som mangler at få den anden vaccine. Det vil være rigtig afgørende, at vi også får den gruppe med. Lige til sidst et par ord om, hvis man skal sætte situationen i Grønland omkring vaccinationsindsatsen i perspektiv
i forhold til andre omkringliggende områder og lande. Island, de er noget foran Grønland og er nået op på, at det nu er næsten 73% af befolkningen, der er færdigvaccineret. I Nunavut er de nogenlunde på niveau med, hvad vi er her i Grønland. Det er ret tæt på. Hvorimod i Nunavik er de langt under den vaccinationsdækning, der er, og befolkningen er meget langt fra beskyttet. Kigger vi til Færøerne, ja, så ligger de også bedre inde i Grønland. Og igen, vi skal være opmærksom på det forhold, at når vi har brug for en meget høj vaccinationsdækning blandt dem på 12 og ældre, altså det vil sige dem, der kan vaccineres, ja, så er det også fordi, der i Grønland er en relativt større andel af børn, end der er i adskillige af de omkringliggende lande. Og det er det, der så gør, at hvis hele befolkningens vaccinationsdækning skal være høj, ja, så skal den være ekstra høj blandt dem, som rent faktisk får et vaccinationstilbud. Tak. Tak til landslægen. Og også tak til Naalakkersuisut for sundhed. Til sidst, før vi giver ordet til journalisterne, så vil jeg gerne sige til borgerne her i landet, at siden corona kom her til landet, og siden vi alle sammen på verdensplan blev udfordret af corona, så vil jeg gerne takke for jeres indsats og for jeres medansvar for at stå op imod corona. Tak for det. Vi har ikke kun én gang sagt, at sammenhold er et af vores vigtigste våben mod smitten, og derudover siger, at man får vaccinen, at man individuelt kan bibeholde vores frihed og også tage et medansvar for samfundet. Så derfor vil jeg også gerne sige tak til Landslægeembedet og Departementet for Sundhed. Ligesom jeg har sagt tak til borgerne. Fordi indtil nu har det været sådan, at man i partierne, uden at det går op i partifarve, at man har stået op imod corona og har taget et fælles standpunkt. Og det er også gældende i forhold til arbejdet med den her genåbningsplan. Det, at vi står sammen og ikke skændes indbyrdes. Det viser, hvor meget styrke man kan få i et samfund, når vi står sammen. Og det er også et bevis overfor, at vi i vores kamp mod den her virus stadig er nødt til at stå sammen. Fordi når vi på verdensplan bekæmper den her virus, så har vi alle sammen en stor opgave over for os. Og når virusen er kommet her til landet, så hvor baggrunden er, at vi nu prøver at gøre så meget som vi kan for at holde smitten så lav som muligt, så synes jeg, det er vigtigt, at vi alle sammen kæmper med, for at vi alle sammen har så stor frihed som muligt. Og derfor ønsker vi fra Naalakkersuisuts side, at vi stadig ønsker, at I gør jeres stunt. Så dermed vil jeg gerne give muligheden for de journalister, der er inde i salen, for at stille spørgsmål. Merete, du vil først. Værsgo. Tak for det. Jeg har et par spørgsmål til landslægen. I forhold til, at man i dag har meldt ud, at nu vil man til at vaccinere plejehjemsbeboere 3. gang, er det så noget, vi har tanker om her i landet også? Og så vidt vi lige kan se, er der ikke kommet smittetal på siden endnu. Måske du har dem med i baglommen også? Tak.
Det er allerede blevet meldt ud, at visse helt særlige risikogrupper, særlige personer med særlige sygdomme, de vil få tilbudt en tredje vaccination. Og der er heller ingen tvivl om, at de andre grupper, herunder for eksempel beboere på alderdomshjem, i en overskuelig fremtid vil få et ekstra tilbud. Men det er sådan så, at de omkringliggende lande har faktisk ikke lavet nogen strategi på det endnu. De myndighederne i hverken EU eller USA er kommet med en endelig udmelding om det. Og før vi kan rådgive naalakkersuisut nærmere om det område, så afventer vi lidt flere meldinger udefra. Omkring den aktuelle smittespredning, så er det gået rigtig godt. Vi har ikke haft nogen smittede det seneste døgn. Det går så nogle grønner. Merete, at der er til Ja, jamen mit spørgsmål det er til fødselsdagsbarnet, Berit. Og det er faktisk meget passende, synes jeg, fordi nu snakker du om højsæson for gæster og sammenkomster osv. Og der har jo hele tiden været den her anbefaling om at passe på til kaffemikker osv. Hvordan ser I på sådan noget som lidt større kaffemikker osv. i forhold til anbefalinger og ikke de her hårde restriktioner? Tak, Merete. Som jeg tidligere har sagt, så er det her en lempelse. Så de her sammenkomster, som vi har bedt om, at man skulle udskyde, dem er der mulighed for, at man kan begynde at tage nu. Men når det er sagt, så skal det selvfølgelig gøres på en måde, hvor det er forsvarligt, og man går ud fra de sundhedsfaglige anbefalinger. Ja, tak til fødselsdagsbarnet, naalakkersuisut for sundhed. Og jeg skal sige, at når vi skal til at slutte af, så er det som naalakkersuisut for sundhed siger, så er de her sundhedsfaglige råd og anbefalinger stadig gældende. Men i forbindelse med den her genåbningsplan, så begynder vi at tage skridtet hen mod en mere normale tilstand. Vi kan selvfølgelig lægge rammerne. Men den her genåbning, den lægger også nogle ansvarspligter over for de enkelte personer. Så det er vigtigt, at man tager et medansvar for at undgå, at der sker smittespredning. Og det er selvfølgelig også ved, at man passer på, når man holder sammenkomster eller kaffemækker, eller man er ude at rejse. Og at man overholder de her sundhedsfaglige råd og anbefalinger. Så er det KNR. Det er måske et spørgsmål til naalakkersuisut for sundhed, og det handler om Sisimiut. De her begrænsninger, som nu kun er gældende i Sisimiut, hvor lang tid er de gældende? Og så ved jeg ikke, om jeg skal tage gennem det andet spørgsmål, eller skal jeg stille alle spørgsmålene nu? Det vil være bedre for lytteren, hvis vi tager dem enkeltvis. Så naalakkersuisut for sundhed. Tak. Indtil nu, så er det i forbindelse med begrænsningerne i Sisimiut. Hvis jeg ikke husker forkert, så er de gældende indtil 31. oktober. Der sker selvfølgelig en løbende vurdering om, hvorvidt man skal lave yderligere skærpninger, eller om der skal lempes. Jo, helt kort sagt, så er ud fra den gældende bekendtgørelse, så er der mulighed for, at man i den periode, som bekendtgørelsen er gældende, der kan man lave ændringer. Altså nu har Ubernavic og Asia været med i den her bekendtgørelse, men udviklingen har nu været sådan, at det er forsvarligt, at man udtager Ubernavic og Asia, men da der stadig er smitte i Sisimiut, så har man valgt, at de her begrænsninger stadig skal være gældende for Sisimiut, indtil der kommer nye sundhedsfaglige vurderinger. Landslægen sagde ellers, at der er færre tilfælde. Men hvad vil I opfordre borgerne til?
Og hvorfor er det, at smitten ikke kan stoppe i Sisimiut? Som landslægen har sagt, fra juli måned og indtil august og nu også i september, så har vi set en pludselig stigning i antallet af smittede, og landslægen sagde også, at det er Delta-varianten, som er et led i coronavirusens udvikling, og det er noget, man ikke kan sætte grænser for rigtigt, og det ser ud til, det er noget, man ikke kan komme af med. Og så på den baggrund, så sker der stadig smittespredning, og landslægen sagde også som eksempel, at man i Aasiaat og i Upernavik har man i forhold til fra midten af sidste måned til nuværende, har man også fundet flere tilfælde, og man finder også enkelte tilfælde andre steder. Så vi kan ikke helt holde smitten ude. Og det er også derfor, som at vi går væk fra den her tidligere strategi med at holde smitten ude, til nu at have en strategi med at have så få smittede som muligt. Og en del af dit spørgsmål ligger også i, at borgerne har individuelt har et ansvar for at følge de her sundhedsfaglige råd for at holde smitten på så lavt et niveau som muligt. Hvis du har et spørgsmål til det, er du velkommen til at stille det. Det her i Sisimiut, det her du nævnte med en overgang, hvad har man så af planer for at undgå, at der sker yderligere smittespredning? Jo, planen, eller det vi går ud fra lige nu, det er den gældende bekendtgørelse, hvor man laver begrænsninger for et lokalt sted. Og der er der begrænsninger for forsamlinger, der er et forsamlingsloft, og der er krav om, at man skal bære mundbind via den her bekendtgørelse. Og derudover er der også en løbende test af borgerne for at undersøge, hvor smitten er, og hvordan den udvikler sig. Så det har været sådan, at Upernavik og Aasiaat var med i bekendtgørelsen, men de er nu trådt ud af den bekendtgørelsen, og det er kun Sisimiut, der er med i bekendtgørelsen om midlertidige begrænsninger. Så i de her byer i Aasiaat og Sisimiut, og også i samtlige andre byer i Grønland, så er folk nødt til at være pas på, også for at arbejde med, for at man undgår, at der sker yderligere smitte, fordi det er jer derude, der har et ansvar for, at vi holder smittespredningen så lavt som muligt, og holder den på det her niveau så vidt muligt. Hvornår dropper vi plastikhandskerne på pressemødet? Nej, jeg har faktisk et andet seriøst spørgsmål. Jeg skal bare lige være sikker på, at her hvor I dropper restriktioner om, hvor mange der må komme ind i landet, der forstod jeg det som, at det var fra København til Kangerlussuaq. Hvis vi lige skal have Østgrønland med også, der er en restriktion på 180 fra Island om ugen. Er der nogle ændringer i den også? Ja, som det første skridt, det er, at vi fra 6. september, øger vi antallet af indrejsende, der kan rejse fra Danmark til Grønland fra 1000 til 1500. Det næste skridt, det bliver, at man fra 1. oktober ikke længere har grænser for, hvor mange der kan rejse ind i landet. Det første er kun, at man det første skridt er, at man øger antallet indrejsende fra Danmark. Er der andre spørgsmål? Det lader ikke til at være tilfældet. Vi vil gerne sige tak for, at I kunne komme til pressemødet i dag, og tak for de spørgsmål, der blev stillet. Og vi vil også gerne sige tak til landslægen og Naalakkersuisut for sundhed for deres deltagelse. Jeg håber, I bruger dagen godt, og I må have en god weekend. Vi skal passe på hinanden, og lad os alle sammen have det i mente, at vi skal passe på hinanden. Og jeg håber, at I får en rigtig god weekend.
Fordi lige nu er der rigtig mange steder, hvor folk er ude at samle forråd og jage, og der håber jeg, at I alle sammen har god vind i sejlene. Og dermed siger jeg tak for pressemødet i dag. Tak for i dag, og god weekend.